3 point blev det til. Det er maksimalt. Ja, sejt, Jacob. Prøv at se her. Hernede på Rådhuspladsen, hele påsken, også de dage, hvor butikkerne ikke har åbent, der er der 8 aktiviteter hernede. I baggrunden kan I se, der er nogen i gang med stor klods med jord. Det er simpelthen så fantastisk. Jacob, kan du fortælle lidt om det? Det kan vi godt. Det er jo 8 forskellige aktiviteter, som man kan dyste imod sine venner eller sin familie. Så man kan bare lige komme ned på Rådhuspladsen, men det er faktisk ikke de eneste, der har åbent hernede. For butikkerne, de er også åbne. Det har vi. De eneste 2 dage, vi ikke har åbent, det er torsdag og fredag, hvor det jo er helligdag. Men ellers så har vi åbent alle de andre dage og lørdag fra 10 til 14. Og så husk, at i morgen, lørdag, der er der gang i Løvstrøget fra kl. 10 til 13. Og næste lørdag, altså påskelørdag, der er der om i Goddersgade, hvor der er påskeshow fra kl. 11 til 14. Så der sker en masse hernede i Midtbyen hele påsken. Så kom ned. Gratis aktiviteter hele ugen. Er det godt? Hej hej.